Det er flot, Julie. Du skal ikke gå hurtigere end det der. Så ved. Det er egentlig også sådan, du skal tage ved All Star, jo. Og så slip, når det er. Og hun ligger på plads, ikke? Ned med den snude nu. Nu bliver jeg bare hernede. Og ned med næsen med det samme. Så det. Ja, godt. Længere ned. Nu skifter du bolde. Du skråt igennem. Ned med den næse. Og den anden vej. Den anden vej. Kom, trav. Ja, kom den anden vej. Vi har ikke sådan 100 år. Nej. Han følger bare med, som det tykke øl. Det gør Diego. Hun er klar til at galoppere, hva'? Ja, ned, ned, ned. Brug indvendige hånd til at trække hende ned med udvendige hånd. Ja, sådan. Ikke så meget brug. Husk at klemme på hende, når du siger brug, ikke? Så hun kommer ud i din hånd. Så prøv at blive lidt mere ude på hovslaget, så du ikke kommer ud i alt det bløde, han lige har trådt op, ikke? Halløj, Diego. Hej. Du. Ja, for Simons efterfølger her. For helvede, Diego. Tag nu ordentligt fat i hende, Julie. Prøv at sprede hænderne lidt, ja. Og så holder du ved, indtil hun følger med ned. Hold ved. Ja, sådan. Bliv ved. Det går sådan lidt ligesom med All Star og med Chico, ikke? At du får lige, når du slipper, så får du ikke grebet, når de er på vej op. De skal vide, at der er en straf, ikke? Og når de ikke lige bliver liggende dernede, der du griber dem. Ja, sådan. Rik. Ja, sådan der, Julie.